Denne hurtige gennemgangsvideo vil guide dig i, hvordan du bruger Post Story Bear og Play Story Creator-appen. Det første, du skal gøre, er at gå til App Store for din enhed. Story Creator-appen til Post Story Bear er tilgængelig på iOS App Store eller Google Play Store på Android. Før du starter appen første gang, skal du sørge for, at din bjørn har batterier og er tændt. Batterirummet og tænd-sluk-knappen er placeret under klappen på Pose bund. Tænd for din bjørn ved hjælp af tænd-sluk-knappen. Hvis ørerne blinker, har din bjørn allerede batterier. Hvis ikke, skal du bruge en stjerneskruetrækker for at åbne batterirummet og indsætte 4 AA-batterier. Efter at have installeret appen og sat batterierne i, er du klar til at begynde at lave historier med din Post Story Bear. Før du starter appen, skal du tænde Poe. Øret på din venstre side, hvis du står over for Poe, vil blinke blåt, hvilket indikerer, at han er klar til at forbinde. I resten af videoen, når jeg nævner bjørnens venstre eller højre øre, mener jeg din venstre eller højre side. Nu start appen. Du kan se en besked fra din enheds operativsystem, der spørger, om du vil tillade appen at bruge Bluetooth. Sørg for at sige ja. Hvis du siger nej, vil appen ikke fungere, og geninstallation af appen vil ikke løse dette. Nu skal du vælge dit foretrukne sprog. Det sprog, du vælger, vil blive indstillet i din profil og vil påvirke både teksten på skærmen og det sprog, Poe bruger, når han fortæller historier. Dernæst vil du få en pop-up besked, der minder dig om, at Poe har brug for Bluetooth-adgang for at fungere. Denne besked vil have 2 knapper, enten OK eller vis ikke igen. Klik på en af disse knapper for at bekræfte, at du har læst beskeden. Næste trin er valideringsskærmen. På dette tidspunkt forbinder appen til din bamse og gemmer legetøjet i vores database. Sørg for, at Poes blå ører ændrer sig fra blinkende blå til fast blå. Dette indikerer, at han er forbundet til din enhed via Bluetooth Low Energy. Poe har faktisk 2 Bluetooth-forbindelser. En giver din app mulighed for at kontrollere Poe. Den anden muliggør streaming af historier uden først at downloade dem. Valideringsprocessen kan tage 10-15 sekunder at fuldføre. Næste vil du se slutbrugerlicensaftalen. Denne indeholder alle de juridiske regler for brug af Poe. Klik på afkrydsningsfeltet og accepter for at fortsætte. Nu vil du oprette din profil. Disse oplysninger hjælper Poe med at skabe personlige historier og bruge et sprog, der passer til dig. Poe vil ikke sige navne, der er stødende. Hvis Poe aldrig nævner dit navn, så prøv at bruge dit rigtige fornavn i stedet for et kaldenavn. Din alder er også meget vigtig. Den alder, du vælger, vil påvirke de typer af historier, du modtager, og det sprog, Poe bruger. Poe ønsker dig måske endda tillykke med fødselsdagen, når din særlige dag kommer. Du skal udfylde alle felter og klikke på cirklen for at skabe en avatar til dig selv, før du fortsætter. Du kan opdatere disse oplysninger når som helst, og også ændre appen i Poe til et hvilket som helst sprog, du ønsker, ved at justere sproget i din profil. Du kan få adgang til din profil senere ved at klikke på tandhjulsikonet i øverste højre hjørne af skærmen. Hvis din bjørn er ny, vil der sandsynligvis være firmware-opdateringer nødvendige for at opdatere Poes software. Når du bliver bedt om det, vælg opdater nu. Det er vigtigt ikke at slukke for Poe eller afslutte appen, mens denne opdatering er i gang. Statuslinjen vil bevæge sig under opdateringen, og du kan se ørerne blinke med mellemrum. Hver opdatering kan tage op til 90 sekunder, og du kan se flere opdateringer i træk. Når alle opdateringer er færdige, vil du se en opdatering færdig dialog. Det anbefales at slukke Poe, vente i 3 sekunder og tænde ham igen for at nulstille hans software fuldstændigt. Nu bør du være på hovedmenuen. Hovedmenuen er der, hvor du starter hver gang du åbner appen. Husikonet i øverste venstre hjørne er hjem-knappen. Hvis du klikker på dette fra en hvilken som helst skærm, kommer du tilbage til hovedmenuen. Til højre fordeler dine historiepoletter. Hver Poe Bear kommer med et bestemt antal inkluderede historiepoletter. Hver historie, du opretter, koster 1 token. Yderligere tokens vil snart være tilgængelige via køb i appen. At afspille historier fra dit bibliotek koster ikke nogen tokens, så du kan genafspille historier, du har oprettet så mange gange du vil. Ikonet længst til højre øverst på skærmen fører dig til indstillinger, hvor du kan redigere din profil. Ikonet formet som et bjørnehoved ved siden af indstillingshjulet angiver Poes forbindelsesstatus. For at streame historien til Poe, skal du gå til din enheds Bluetooth-indstillinger og parre den med Poe. Dette behøver du kun gøre én gang. Efter parring, vend tilbage til appen. Hvis det bare hovedformede ikon ved siden af indstillingshjulet er grønt, er Poe fuldt tilsluttet.
Hvis det er hvidt, er Poe kun forbundet til streaming. Hvis det er rødt med et udråbstegn, er Poe ikke tilsluttet. Hvis du ser rødt, skal du sikre dig, at Poe er tændt og at hans ører lyser. Nu er det tid til at skabe din første historie. Der er 3 måder at skabe historier på. Opret ny historie lader dig vælge alle karaktererne og idéerne til din historie. Overraskelseshistorie skaber en historie for dig automatisk. Foreslå idéer til mig giver Poe mulighed for at foreslå idéer, men du kan justere dem, før du opretter historien. Hver historietype koster en historietoken at oprette. Historiebibliotek-knappen tager dig til en skærm med alle de historier, du har oprettet. Her kan du kopiere historier til Poe eller slette dem fra hans hukommelse. Når Poe ikke er forbundet til appen, kan han kun spille historier, du tidligere har gemt i hans hukommelse. Brug det venstre øre til at bladre gennem historietitlerne. Poe vil sige titlen på hver historie. For at afspille en historie, tryk på det højre øre. Dette vil begynde at afspille den valgte historie. Tryk på det højre øre igen for at sætte historien på pause. Tryk endnu en gang for at genoptage. For at stoppe historien og skifte til næste titel, tryk på det venstre øre. Når der er forbindelse til appen, bruges disse øreknapper ikke. Appen vil styre afspilning og pause af historien. Når du opretter en ny historie, starter du på skærmen til valg af historietype. Vælg den type historie, du vil lave, såsom et eventyr eller et eventyr. Klik på næste knap for at fortsætte. Nogle gange bliver knappen ikke orange, men du kan stadig klikke på den. Dette er en kendt fejl, og den vil snart blive rettet. Nu vil du se idé-siden hovedskærmen til at opbygge din historie. Der er over 500 idéer at vælge imellem, opdelt i 4 kategorier. Karakterer, ting, plotredskaber og settings. Eksperimenter med disse for kreative resultater. Figurer og ting er selvforklarende. Handlingsenheder er idéer, der former historien. Indstillinger bestemmer, hvor historien finder sted. Hvis du vælger virkelige byer som indstillinger, vil Poe inkludere interessante detaljer om disse steder. De idéer, du vælger, vil i høj grad påvirke historiens udfald. Du kan vælge op til 12 idéer, men de bedste resultater kommer normalt med 8 eller færre. For sjov, prøv at blande skøre eller uventede idéer for overraskende resultater. For at tilføje en idé til din historie, klik på ikonet. Den valgte idé vil dukke op i den nederste del af skærmen. For at fjerne en idé, klik på X'et på ikonet i den nederste del. Figurer har en særlig funktion. Klikker man på en figur en gang, tilføjes den til historien. Klikker man igen, bliver den til en helt grøn omrids. Klikker man en tredje gang, bliver den til en skurk, rød omrids. Klikker du en 4. gang, bliver de til en neutral karakter. Når du har valgt dine idéer, klikker du på næste knap for at skabe historien. Du vil blive bedt om at bekræfte brugen af en historietoken. Klik OK for at fortsætte eller luk dialogen, hvis du ombestemmer dig. Når din historie er genereret, vil du se muligheder for at afspille den på din enhed eller gennem Poe. Klik på Afspil historie. Hvis historien ikke afspilles gennem Poe, skal du gå til din enheds Bluetooth-indstillinger og parre den med Poe. Du behøver kun gøre dette én gang. Efter parring, vend tilbage til appen og klik på Afspil historie. Hvis historien ikke spiller gennem Poe, skift afspilningsindstillingen til enhed og tilbage til Bear. Hvis problemet fortsætter, konsulter FAQ. For at gemme en historie til Poe til offline afspilning, brug download-knappen. Det er bedst ikke at downloade historier, mens du streamer, for at undgå fejl. Endelig giver Historiebiblioteket dig mulighed for at administrere dine historier. Du kan afspille, kopiere eller slette historier fra denne skærm. Ikoner viser, om en historie er gemt på Poe. Et hul bjørneikon betyder, at historien ikke er gemt. Et solidt orange ikon betyder, at den er gemt. For at kopiere en historie til Poe, skal du klikke på det hule bjørneikon ved siden af historiens titel. Poes ører vil blinke under overførslen, og ikonet bliver orange, når den er fuldført. For at slette en historie fra Poe, skal du klikke på det solide orange bjørneikon. Det afslutter din gennemgang af Poe Storybear og Story Creator-appen. Vi håber, at du og Poe nyder at lave historier sammen.